Hvad så alle og velkommen tilbage til endnu mere fra min kanal her. I dag, der har I simpelthen klikket ind på installationsguiden til Pixmon sæson 4. Og det er selvfølgelig fordi, du gerne vil join min server, men ikke ved, hvordan du gør. Det er simpelt. Men først vil jeg have et indslag fra serverens sponsor. Det er ikke noget, jeg er blevet betalt for at sige, men de har betalt for serveren, og derfor giver jeg dem også et shoutout herinde i installationsguiden. Så primaservers.com slash Foxy, øh, lige her Hvis I bruger det, så støtter I mig Og hvis I gerne vil have jeres egen øh, Server Jamen så hvis I bestiller, så kan I bruge rabatkoden Foxy med stort øh, Altså Foxy øh, Og så får I 15% rabat Hvilket er super cool Nok om det øh, I skal simpelthen ind på technikpack.net Alle links er nede i beskrivelsen Så I tager dem bare sammen med mig I trykker Windows Eller Mac hvis I bruger Mac Windows her eksempelvis Og så skulle der gerne starte et download her oppe i toppen Meget simpelt I trykker simpelthen bare på launcheren Så snart den er færdig øh, Så når den er færdig så trykker I simpelthen bare open hvor, Hvilken browser I bruger det er jeg ligeglad med Så længe I trykker open så åbner den her simpelthen øh, Og så kan I trykke modpacks Og I kan simpelthen søge heroppe i øh, feltet øh, Foxy og så skulle alle mine modpacks gerne komme fra modded eventyr. Sæson 1, 2, 3 og 4. Og det er selvfølgelig 4 I gerne vil have fat i. Uh, I trykker install. Hvis I i forvejen ikke kan. I logger jo selvfølgelig bare ind med jeres Minecraft uh, login oplysninger. Og uh, hvis I har valgmuligheden. Nu skal I lige følge godt med. Launcher. Java settings. Hvis I allerede nu kan vælge mere end 2 GB. Altså eksempelvis 4. Jeg vil anbefale minimum. Og, og lave øh, 2,5 gigabyte. Øh, jo, mere, øh, jo mere I vælger, jo mere computer power bruger I. Minimum 2,5. Jeg vil anbefale 4, hvis du har en god computer. Men minimum 2,4. Øh, 5 hedder det. Øh, hvis du allerede kan det her, så behøver du faktisk ikke se mere ud at trykke play, og så er serveren allerede installeret. Øh, men hvis du ikke kan det, øh, og det ser anderledes ud for dig. Øh, og du ikke kan vælge mere end, end det jeg lige har sagt Jamen så skal du simpelthen se videre Du går simpelthen ind på linket der også er nede i beskrivelsen Java.com øh, Og du grutter simpelthen ned på Windows Offline 64bit Du venter på at den henter ned Og så øh, installerer du det Som du lige har gjort med Technic Launcher Vi kan se at den er hentet ned Så du trykker simpelthen bare åben øh, Og det er jo selvfølgelig ikke noget du skal gøre hver gang Og jeg vil også anbefale at I smider Launcher.exe ud på jeres skrivebord det vil jeg selvfølgelig ikke gøre nu, for jeg har den allerede, og der kører en masse i baggrund. I kan også se, at jeg redigerer. Der kommer simpelthen noget op her. Skærmen bliver sort. Det, I skal bare trykke ja og give den tilladelse til at installere. Nu kommer det selvfølgelig op, at jeg allerede har det installeret, så det vil jeg selvfølgelig ikke gøre. I trykker install og følger simpelthen vejledningen. Der er hjælp og hente ind på min Discord server. Hvis I har problemer med at hente det her, så kan I altid skrive til mig ind på min Discord server, og så vil jeg hjælpe jer privat. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at I nyder uh, den her video. Vi ses på serveren.